så det behøver jeg ikke sige. Og der står banankage, chokoladekage og frugt, myslibar, chokoladebar og æble. Tænker du kun på mad? Ja. Hallo. Hej. Har du ikke sjovt også? Ja. Se Sofus. Er han ikke lækker? Føler du dig tvunget til det? Teater? Ja. Teater er sådan noget passion. Altså, Vi har... vi skal være sådan nogle. Sofus, nu spiller du lige pigen, så er det dreng. Lige vi har byttet roller nu rundt. Nu skal vi sådan. Eller bare nogle korte nogen. Så igen. Så tror jeg lige dig. Smuk. Ja. Ja, sådan noget. Du må ikke pille ved den, Sofus. Jeg holder den oppe, fordi jeg skal hjælp. Det er den bedste lærer, Anna. Hej. Kan du sige hej, Anna? Hej. Er det dine dansere? Ja. Er de gode? Ja, mega gode. Og mega sjove og mega cool. Det bliver så fedt. Yes, det her det er mig. Nu går jeg igen. Ja, nu går Nej, hvor sjovt til det er mig. Sofus, vi kan kigge. Du filmer helt nede, Sille. Så jeg har pændehår. Jeg er lækker. Hej til jer. Der kan rygte om, at du er virkelig glad for det her. Ja. Det kan man godt se på dig. Jeg har en shopbehov. Vi har hørt fra nogen, at du ikke kan lide din gruppe. Ja, men det er bare fordi, jeg ikke er så glad for at lave teater. Det er mange tung. Hvordan kan det være? Det er fordi, det er rigtig kedeligt, synes jeg. Nå, det er med. Tak for det. Tak. Skal jeg ikke holde for dig? Nej, det er fint. Jeg gør det bare sådan der. Og så er det også fordi, at Nikolaj han er i samme klasselokale, som jeg er. Derfor kan jeg ikke lide min gruppe. Det er ikke fedt at høre. Hvor er de gruppe, der sidder? Hvor sidder de her? De sidder i de AB-lokaler. Det går i AB-lokalet. Nu skal I ikke gå ind og sige, at de her på nuværende ikke kan lide deres gruppe. Ja. Det er at du gerne vil skifte gruppe, og du ikke kan lide din gruppe. Ja. Hvorfor det? Jamen, jeg ved det ikke. Det er fordi, jeg så sådan nogle idioter som Mathias der. De er så bare så pissehamrende irriterende. Og jeg forstår bare slet ikke, hvordan at jeg kan i sådan en gruppe med sådan en som Heidi som lærer. Fordi hun er... Fortæl, hvad synes du om din gruppe? De er så nogle fucking røvpuler. Sara har valgt at være meldt fra, så hun har gået ned på sit værelse for at blive fucking sur. Hun blev lige sur på Neller. Jeg hader Nilla! Ja, okay. Gør det bare bagefter. Jeg synes, det er så uretfærdigt. Jeg bliver altid valgt fra. Jeg forstår ikke. Det er da fucking tungt, den her. Ej, undskyld. Ja. Ej, det er da fucking Gør det, tungt. inden vi spiser. Prøv at løfte den. Jeg ved det ikke. Hvad det gjorde. Vilmar, er det en type? Har du løftet i maven? Den har opfanget alle dine lyde. Jeg har ikke slået på det. Jo. Fuck, den stikker vi nu så godt. What the fuck? Jeg har ikke slået på. Er der nogle flotte drenge? Holger og Møvær og... Jeg tror, Rønne... Hej Thor. Hej. Hvad er det første, du tænker på, når du hører navnet Kim Larsen? Jeg har ikke rigtig kendt ham før i går, så... Hvad synes du om dit hold? Ja, mit hold jeg er kommet på praktisk, så vi er en stor bunke fyre, må man sige. Så det er ren pølse? Det er testosteron, pølse og det værste. Hvordan er det at være omkring så mange lækre drenge? Det er meget godt, men vi har nu mest bare været svedige og i gang, så det er ikke så... Der er ikke så meget glamour over det. Der er ikke så meget glamour over det. Er der søde piger i hold? Ja, det er der. Lidt for søde piger. Ja. Hvem er flottest? Benedikte, Berthe... Vi står her med Morsing 4. december 2015. Og hvad for et hold er du på i den her uge? Jeg er på praktisk. Ja. Og hvordan forventer du, at det vil blive den kommende uge? Jeg forventer, at det bliver meget stille og roligt. Masser af arbejde, og så kan jeg bare slappe af. Masser af arbejde, og så slapper du af? Ja, bagefter. Det gider vi ikke. Du skal lave noget. Det gør jeg da også. Og regner med at lave mange dage? Jeg har en kæreste, så nej. Okay, det kunne godt være, at du sådan trekant eller hvad andet. Nu har jeg ikke flere spørgsmål. Hej.
Og goddags. Hvilken holder du på? Jeg er på Lyd og Lys. Lyd og Lys. Glæder du dig til den fremtidige periode? Det gør jeg. Jeg har hørt, der kun er én pige på os hold. Hvordan har du med det? Der er kun en pige på vores hold. Jo, der er mig. Og mig. Er I ikke bange for det måske udvikler sig til husefest måske? Jo, men det må man leve med jo. Ja. Det er en hård branche. Det er jo også hyggeligt. Det er hyggeligt. Det er det. Det er. Så I glæder jer? Vi glæder os. Hvad er I gang med nu, drenge? Nå, det er også, ja. Laver I ikke noget? Jo da. Vi har da lige taget varme ledninger og sådan noget. Vi sætter lyd op. Jeg kan se, at I er engageret på holdet. Vi er så engageret. Og det er sådan, det skal være. Heller det, drenge. Lige måde. Okay, ja. Det, der kommer til at ske nu, det er, at vi går ned i hallen for at interviewe nogle personer, som er i gang med noget praktisk arbejde. Ja. Hej. Skrub af med jer. Det er vores sted. Velkommen til... Hej Niels. Hej. Der var kæft en masse teknik her på. Ja, det kan jeg lige love dig for. Det var en sej gut, den der. Ja. Hvad er det? Det er bare sådan en lydoptager. Det er det der. Ja. Okay. Niels, vi vil lige stille dig et spørgsmål. Glæder du til næste uge? Jeg glæder mig meget. Har du fået et godt hold? Kig på det. Fås det bedre? Nej, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg spørger dig om. Hvad hedder du? Kan jeg ikke bruge mikrofonen? Det var... Kan jeg bedre høre det? Hvad hedder du? Peter Lin. Hvor gammel er du, Peter? 69 år. Har du nogen søskende? Ja. Hvor bor du? I Vedinge. Hvad skal du lave her i ugen? Spille pik. Hvad laver du i din fritid? Spiller pik. Er der så nogen i din familie, som er syge? Okay. Hvis gruppeforløbet bliver rigtig vellykket for dig, hvad mener du så vil have ændret sig for dig, når du slutter forløbet? Altså det værste jeg forventer, det er, hvis min pikstrengen springer. Det vil være ubehageligt. Jeg vil sige tak, Peter. Selv tak. Hej. Hej. Vi vil bare se lidt af det, I laver. Vi går med dem. Vi følger med. Efter Susanne. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster. Hvad for noget tøj skal du på? Hurtigknipper. Fis. Vi må ikke rive nogen ting ned. Det var en overraskelse. Det var sygt meget tøj. Hold da op. Sådan en her, den er ret oplagt, hvis man er en lille. Den der. Får du den? Den er oplagt som hippie. Tak. Hold kæft, hvor er det fedt. Hold da. Hold. Jeg tænker, jeg skal noget mere på. Det er der sådan rigtig hippie. Hvad skal du på? Det ved jeg ikke. Hvad skal du være i skuespillet? Du er skuespiller, ikke? Det ved vi stadig ikke. Altså, vi skal spille 2 forskellige roller alle sammen, så det... Men har du nogen idé om, hvad du skal på? Nej. I kigger bare efter... Ja. Fedt. Du har fundet dit outfit. Det har jeg. Det ser godt ud. Ja, tak. Men du skal ikke bruge det til noget. Skal jeg ikke? Jeg har også tænkt mig at tage det af igen. Hej. Spørg mig om noget vigtigt, Lauke. Hvad lavede du i går aftes? Jeg sov inde hos Mikkel. Nu har jeg det på bånden. Så nu bliver jeg nok sendt hjem. Natteron. Shit. Jeg tror vi... Jeg gjorde det i nat. Jeg gjorde det bare i aftes. Du kan ikke redde den. Jeg vil gerne sige, at det var et hyggeligt ophold på FFE. Nu bliver jeg sendt hjem. Nu går jeg. Bak dine ting. Ja, hvad ser du frem til den kommende uge? Jeg ved ikke hvad. Råbrød i hvert fald. Og så sådan, at vi har ikke noget fiskeri, så det er nok råbrød, jeg mangler mest på programmet i PT. Så ja. Hvad har du valgt at have? Hvad skal du lave under showet?
Jamen, jeg har tænkt lidt på Råbrø. Jeg ved ikke, om det er noget, I kan bruge eller seje, men... Jeg tror, vi går. Vi skal finde ud af det der. Vi går under. Hvad ligger du her og laver? Bare ligger og kigger på, hvad de andre laver. Er det efterskolen? Nej, men der er ikke rigtig sådan helt vildt meget at lave her. Du kunne hjælpe med at sætte de der kabler op. Ja, men det har jeg sgu ikke lyst til. Har I brug for hjælp, Mathias? Ja. Så har man gjort dagens gerne.